Min mor, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden, med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få formået at gå i ét med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os.